rigtige Facebook-venner, kan ej købes for penge. Rigtige Facebook-venner, kan ej købes for guld. Rigtige Facebook-venner, er ej noget, man køber. For dem er stillingsstatus og rigdom lidt et nul. Hvis alt går galt, I går ikke efter rigdom eller status. Følger dig i med og modgang overalt. Rigtige Facebook-venner kan ej købes for penge. Rigtige Facebook-venner kan ej købes for guld. Rigtige Facebook-venner kan ej købe med penge. For dem er stillingsstatus og rigdom ned til nul. Rigtige Facebook-venner kan ej købes for penge. Rigtige Facebook-venner kan ej købes for guld. Rigtige Facebook-venner er ej noget, man køber. For dem er stillingsstatus og rigdom. Men de dårlige, de smertende, de sejrer. Håber på, at snart de sidste ord er sagt. Rigtige Facebook-venner kan ej købes for penge. Rigtige Facebook-venner kan ej købes. Rigtige Facebook-venner kan ej købe for penge. Tag stilling, status og rigdom ned til nul. For dem er stilling, status og rigdom ned til nul.